Velkommen til denne dyb ro godnat meditation. Venlig væren. Hvis der er nogen, vi skylder noget, så er det os selv. Vi skylder os at være den bedste ven, vi kan være over for os selv. Vi skylder os at tage os godt af os selv. Være der for os. Hjælpe os på den bedste måde. Så vi kan få det liv, vi ønsker os. Og det liv, som er bedst for os. Det liv, der er bedst for dig. Kan du give dig selv? Som verden ser ud nu, som den har gjort mange gange før, og som den også vil komme til at se ud i fremtiden, så indeholder den en vis portion usikkerhed. En vis portion uro. Og vi kan hjælpe os selv til at stå mere fast og være mere sikker på, at de ting, vi gør for os selv, er de rigtige. Hvis vi tillader at give os selv kærlighed, venlighed, medfølelse, omsorg. Hvis vi tilgiver os selv for de fejl, som vi laver, og det er jo helt uundgåeligt at lave fejl. Men det gør ikke noget. Hvis blot vi anerkender, at der er, hvad der er, og at vi, du, er den bedste udgave af dig selv. Kan du blive nu, hvor du tillader, at du slapper mere og mere af? Og her vil jeg hjælpe dig til at slippe og finde en ro, der allerede ligger dybt inde i dig. Sæt tid af til dig selv. Sæt tid af til at falde til ro. Ikke bare før du sover, men også i løbet af dagen. Find tid til at slappe af. Invester i dig selv og i den ro, der skal til for at modstå svære, usikre tider. Så læg dig godt til rette. Lyt til min stemme, der venligt guider dig ned i en dybere ro. En dybere ro ind i dig. Et sted,
som du kan fylde med kærlighed og omsorg. Tag en dyb vejrtrækning ind. Hold vejret lidt. Og pust ud. Tag en dyb vejrtrækning ind. Hold vejret. Og pust ud. Igen en dyb vejrtrækning ind. Hold vejret. Og pust ud. Og sidste gang. Tag en dyb vejrtrækning ind. Hold vejret. Og pust ud. Ret nu din opmærksomhed mod dit hjerte. Dit hjerte i din brystkasse. Denne vidunderlige muskel, som helt af sig selv, bringer liv til dig. Uden at du behøver at gøre noget for det. Helt automatisk. Pumper den så at sige liv rundt i din krop. Dit vidunderlige hjerte slår for dig. Forestil dig nu, at universet sender dig et hvidt lys. Et stærkt, hvidt lys. Som en solstråle, fuld af kraft. Direkte ned i dit hjerte. Dit hjerte bliver fyldt op af dette hvide lys. Dette hvide lys indeholder en helende kraft, som du kan fordele i din krop. Forestil dig, at dit hjerte bliver fyldt op af denne smukke, stærke, helende kraft. Et hvidt lys fra universet. Dette hvide lys, der nu har fyldt dit hjerte, breder sig nu ud i din krop. Forestil dig, at det breder sig ud i din brystkasse. Op i dine skuldre. Ud i dine arme. I din venstre arm. Og din højre arm. Ud gennem dine albuer. Og dine underarme. Mærker du dette hvide lys helt ud i dine fingre? En stærk helende energi fylder nu din brystkasse, dine skuldre, dine arme, dine hænder og dine fingre. Forestil dig, at det flyder ud fra din brystkasse ned i din mave
og alle dine indre organer bliver fyldt med dette smukke, stærke, helende lys. Hele din rygsøjle vibrerer nu, badet i dette lys, der nu fortsætter med at sprede sig ud i dit underliv, forfra, bagfra, indefra og udefra, ned gennem dine lår, fylder det dine muskler, ned gennem dine ben. Det hvide lys spreder sig gennem dine knæ, dit højre knæ og dit venstre knæ, ned gennem dine læge, ned til dine ankler, på din højre fod og din venstre fod, ned bag om hælen, svangen, oversiden af foden og helt ud til alle dine tæer bliver nu badet i hvidt lys. Næsten hele din krop lyser nu op i dette hvide lys. Se det nu bevæge sig op igennem din hals, op til dit hoved, din nakke, din hage, mund og næse, op gennem kinderne, øjnene, ørerne, op gennem hele ydersiden og indersiden af dit hoved, hele din hjerne bliver badet i dette hvide lys. Mærk nu, at dette hvide lys er i hele dig. Dette helende, stærke, kærlige lys fylder nu dig. Mærk, at din vejrtrækning er rolig nu. Og du er dybt afslappet. Stille og rolig. Kan du bare slippe og falde i en dybere og dybere søvn. En dybere og dybere ro kommer til dig helt af sig selv. Og du
kan nu med denne helende kraft være den, du gerne vil være. Vær din egen bedste ven. Hjælpe dig med det, du har brug for, imens du bliver mere og mere træt. Kan du roligt slippe og give dig hen til en god nats søvn. Læg nu her et øjeblik og mærk dig selv. Mærk din krop. Og have den tanke, at du tager dig af dig. At du er der for dig. At du står op for dig. At du hjælper dig selv. At du giver dig det, du har brug for. Det helende hvide lys hjælper dig til at passe på dig og heler dig indefra og ud, oppefra og ned, imens du bare slipper og slapper af. Her, hvor du er lige nu, kan du invitere mere ro indenfor hos dig. Samtidig med, at du bare går dybere og dybere ned og tillader dig selv at falde i dyb søvn. Et afslappet sted, som er dit, hvor du kan passe på dig selv. Imens du helt ubevidst gentager disse sætninger. Jeg er klog og træffer fremragende valg.
Jeg har det i mig til at opnå store ting. Jeg ser på hver dag som en mulighed for at blive bedre. Jeg skaber en verden af lykke gennem positiv tænkning. Jeg fokuserer på skridtene mod kærlighed og omsorg. Jeg omgiver mig med mennesker, der værdsætter at tænke positivt. Jeg er taknemmelig for den kærlighed, jeg får fra andre. Jeg er taknemmelig for den kærlighed, jeg kan give. Jeg er ansvarlig for, hvordan jeg reagerer på andre, og det gør jeg på en positiv måde. Verden er fuld af uendelige muligheder. Jeg spiser sundt og holder mig i form. Jeg respekterer min krop ved at undgå negativ selvsnak. Jeg lever mit liv fuld af kærlighed. Jeg holder ud gennem vanskelige tider. Jeg træffer fremragende valg, der giver positive resultater. Min krop er mit tempel.
og jeg behandler det som helligt. Jeg stoler på mine færdigheder og mine evner. Jeg er en vinder, og alt fungerer altid for mig. Jeg er let og glad. Alt, hvad jeg behøver for at få succes, er inden for min rækkevidde. Tingene fungerer altid for mig på den bedst mulige måde. Der er ingen, der kan gøre mit arbejde bedre end mig. Mine færdigheder værdsættes af alle omkring mig. Jeg er frygtløs. Jeg er modig. Min krop er i stand til at gøre alt, når jeg passer på den. Jeg inspirerer andre til at være det bedste, de kan være. Jeg inspirerer mig selv til at være den bedste, jeg kan være. Jeg er modig nok til at påtage mig enhver udfordring. Jeg hviler mig, når jeg har brug for det, og passer på mig selv. Jeg siger nemt nej
når mine personlige grænser bliver overskredet. Jeg ved, jeg er værdig til fantastiske ting. Jeg øver mig i positiv tænkning så meget jeg kan. At tænke positivt ændrer mit liv. Jeg elsker mig selv, uanset hvad andre siger. Jeg er ikke bange for at tage fejl. Jeg er åben for at høre måder, jeg kan forbedre mig på. Lykken er naturlig stærk i mig. Jeg er selvsikker, selv når jeg tvivler. Jeg taler med selvsikkerhed og stolthed. Jeg respekterer andre dybt, fordi meningsfulde forbindelser er vigtige for mig. Alt, hvad jeg ønsker, kan jeg få. Jeg har ingen grænser, kun uendelige muligheder for at vokse. Jeg er, hvad jeg tænker, og derfor er jeg forsigtig med, hvad jeg tænker. Jeg vælger at være positiv i alle situationer.
Jeg er en smuk person, der udstråler selvtillid. At være positiv giver fantastiske muligheder og forbindelser med vidunderlige mennesker. Det jeg giver til verden, er det verden giver til mig. Jeg er værdig til positive resultater. Tålmodighed og positivitet går hånd i hånd. Jeg er stolt af alt det, jeg opnår, og giver slip på alle de ting, jeg gjorde forkert. Jeg er den bedste udgave af mig selv. Jeg er mig. Jeg er god nok hele tiden. Godnat. Og sov godt.